Ja, jeg vil gerne lige præsentere lidt for, hvorledes den nye hjemmeside kommer til at se ud. Så vi starter lige ud. Jeg bygger den jo, som jeg har fortalt, på en webserver, jeg har på min egen PC, så jeg kan ikke bare lige vise den frem uden videre. Så vi går lige i gang her og viser den her. Vi kan lige starte med at kigge lidt på bunden af siden. Generelt så har vi sådan en sidefod, hvor vi har nogle kontaktoplysninger, vi har noget Facebook, vi har noget e-mail, og vi har noget copyright notice. Går vi op i toppen af alle siderne, så har vi vores logo. Vi har en menu, og menuen den er flerdelt, det vil sige, at den er i flere trin. Så vi starter med første trin, og så går vi nedad. Men lad os kigge lidt på forsiden først. Den er skabt for ligesom at gøre et indtryk med det samme. Fortælle, hvad er vi for nogen. Og som man kan se, vi skaber sundhed og bæredygtighed, dialog med verdens fattigste. Og så skriver vi lige kort, hvor har vi gjort det her henne. Vi har nogle call to action knapper. Bliv støttemedlem. Der ryger man hen til formular, så man kan melde sig ind. Bliv aktivt medlem. Der fortælles lidt om, hvad det vil sige at være medlem af en projektgruppe. I bunden her har vi nogle såkaldte nyheder eller nyhedsfortællinger. Og det er den del af forsiden, som er dynamisk. Det er sådan, at det gælder så mange andre hjemmesider nu om dagen. Det er det, man kalder blogs. Man skriver en nyhed, og så ryger den ind på en bestemt side. Og den side har vi heroppe. Vi kan se, lige snart man skriver en nyhed, så kommer den herind. Men de her er jo sådan set kun stedfortræder for selve artiklen. Så hvis vi kigger ind, så kan vi se, så har vi selve artiklen her. Men lige snart der er en, der sætter sig til at skrive en nyhed, så kommer den herind og ligge. Og den kommer ind og ligger i oversigten her. Og så er det snedige her med forsiden. At lige snart nyhed nummer 4 kommer, jamen så bliver den trukket ind her, og den ældste ryger ud. Det vil sige, at der er hele tiden de nyeste nyheder på forsiden. De her nyheder er nogle, som jeg lige har lagt ind i en fart, for at have noget at vise her. Og det er stort set forsiden. Vi har en hvem er vi? Vision og mission. Vi har en bestyrelsesside. Vi har en kontaktformular. Vi har vores vedtægter. Vi har vores organisationsstrategi. Vi har oversigten med bestyrelsesmødereferater, og dem kan man hente herinde, og de ligger i rækkefølge. På samme måde med generalforsamlingsreferaterne og årsregnskaberne. Så har vi en knap, der hedder politikker, policies og politicas, og den har vi lavet for ikke så længe siden. Vi havde i forvejen en GDPR-politik, den bør vi nok lige inkorporere i den her, sådan vi kun har en knap, så det fylder ikke så meget. Så har vi en projektknap. Jeg fortæller sådan lidt om, hvad er egentlig vores kerneengagement? Hvad er det egentlig for noget, der er vigtigt for os i vores organisation i forhold til projekter? Så har vi det enkelte projekt, beskrivelser. Og der kan vi sige, at venstre kolonne, det er meget beskrivelser, meget tekst. Hvor vi i højre kolonne
har lavet et faktablad, som vi kan bruge på alle projekterne, så det er let at sammenligneligt. Og så sørger man lige for at have nogle illustrerende billeder over i højre side. Og det gør så også gældende for andre projekter. Og så har vi en fin oversigt over gennemførte projekter. Vi har medlem, den har vi lige været inde omkring. Aktivt medlem, ja. Studenteropgave, ja. Så har vi den her oppe, hvor vi siger viden og nyheder, den har vi jo været op omkring en gang. Og så har vi en oversigt over de videnskabelige artikler, som har været udført i forbindelse med projekterne. Og det jeg har gjort, det var at rydde op i det, der var. Og så har jeg sørget for, at det er nogle ordentlige videnskabelige referencer, vi har her. Det var vist det, jeg havde for nu.